Jeff, du har forlænget din kontrakt med Viborg med 2 år. Kan du forklare lidt om, hvorfor du har valgt at gøre det? Jamen, jeg føler lige nu, at det er rigtigt for mig, for min udvikling. Og jeg har brug for noget spilletid, og jeg føler, at jeg godt kan få noget mere spilletid her. Vi har en god træner i Auri, som også tror på mig, og et godt hold. Så det er derfor. Og hvad er de næste skridt i din udvikling her i Viborg? Det er selvfølgelig at blive en af start-11'erne. Og det er det, jeg arbejder her benhårdt på her i opstarten. Og det er også derfor, jeg skrev kontrakt med Viborg. Fordi det er her, hvor jeg vil spille egentlig. Og start-11, det er det, jeg arbejder hårdt på for at komme på. Hvad er forventningerne til de næste 2 år her i Viborg? Selvfølgelig første år, nu er vi nede i Nordebæk-ligaen, men en oprykning hurtigt som muligt, forhåbentlig det her år. Og så Superliga, det vil alle jo spille, så det vil jeg også gerne spille, så det er også derfor. Ja.